Det er en klipsemaskine, og du skal gøre det rigtig hurtigt. Det kan så. Vent lidt. Hvad er det? Nej, ikke nu. Du skal bare gøre det hurtigt. Nu! Må se! Må se! Det sidder fast, mand! Det sidder fast! Det sidder fast! Må se! Må jeg lige få det? For helvede! Lad mig lige finde det der. Det sviger sindssygt, mand. Det er en klip! Det er en klip, mand! Gør det ondt? Gør det ondt? Det sviger ikke meget ondt. Hvor er det fint, mand! Ej, nej, her. Nej, lad ham få den ud. Stop, mand. Må se. Fik du noget? Det sviger.